Hej YouTube. I dag vil jeg spille lidt Movistar, og ja, lad os se, hvad det bliver til. Okay. øh, mhm. Okay. Så skal vi se, hvor mange der reagerer på det, der jeg lige har skrevet. Ja, okay. Uh. Ej, i går aftes, det var bare lige der, mega nederen. Og se, der er min... I skal lige vide, det er Tulle den seje. Søg på Tulle den seje. Okay, ringer lige din i din i ja, Tulle den seje. I skal gå på YouTube og søge på Tulle den seje MSP. Det er også hende, der har vist mig, hvordan at jeg skal filme sådan her, og så I er nødt til at give en god tak til hende. Se, der er en af mine venner. Okay, så spørger jeg lige om hun vil chat, og så skal vi se, om hun har kigget min status. Og jeg har bare mega lorte animes. Ja. Ups. Okay, der er nogen, der reagerer. Shama og Tulitens ej reagerer. Det er der ikke rigtig andre, der gør. Og det er faktisk lidt nederen, at de ikke gør det, men... Ja, der er nogen, der måske lidt synes, det er lidt irriterende, at jeg filmer, okay, men det må de så leve med lige nu. Øh, bored. Okay, bored. Fuck. Jeg havde den der. Fucking kedelig. Okay, I'm gonna use this one. Attack. Ej, ikke spørg om en K lige nu.
Jeg tror, jeg ved, hvad den her kommer til at hedde. Okay. Smukle. Okay. Okay, det der er så ikke regnet med, hun spørger om, men... Shit. Holy shit, man. Holy crap. Fuck. Spørger hun bare lige pludselig, skal vi være en K? Det er kraftedeme ikke forudset kom. Men jeg skifter lige tøj. Jeg skifter lige, okay? Det kommer an på, om hun har lyst til det, eller om vi skal chatte lidt. Okay. Alle er mine venner, ikke også? Vi bruger bare den der okay, altså med O-K-I. Eller O-K-I-I. Fordi det synes vi lyder så fucking awesomeness. Og det gør det bare i vores ører. Der lyder det bare sådan nice nok, ikke også? Men de andre folks ører, der er sådan... Luk nu røven, mennesker. Get alive, bitches! Men ved I hvad? Det gider vi faktisk ikke. Vi kan godt lide, hvordan vi er. Det er vores liv. So take a break and fuck my ass. Bitch! A bitch, you assholes. Jeg elsker bare at have de her dimser på. Det ser så godt ud på mig. Ja. En god. Smuk. Tak. Og til alle jer, der ikke ved, hvad ILM står for, ikke også, så skal I lige vide, at det står for i lige måde. Okay, det står for i lige måde. Og jeg vil så sige farvel for den her gang, og så vil jeg snakke til jer på et andet tidspunkt. Peace.